Hej og velkommen til YouTube-kanalen Kys Kys. Mit navn er Rona. Det her afsnit er sponsoreret af mit røvhul, fordi i dag prutter jeg foran folk. Er det ikke rigtigt? Jo. Sorry. Maven den er lidt dårlig. Shit. Lige hvor der er et toilet. Ja, du skal en bar. Ja. Så smider jeg sådan et toilet, der vil være tog der. Okay. Så der, og så er et toilet på højre hånd. Okay, tak. Hvad er det? Sorry. Jeg er lidt dårlig med ham. Fuck. Fuck, man. Fuck. Fuck. You hesitated. Yes. Yeah. I saw it. Oh God, recovery. Oh my God, just got down party last night. Like drugs and now like. Oh wow. Yeah. You didn't get your So
the birds singing songs while the sun lights up the landscape.